I video 2 læste vi fra Hebræerbrevet kapitel 4, vers 12, hvor der blandt andet står, at Guds ord er levende og virksom og kløver eller skiller sjæl fra ånd og marv fra ben og er dommer over hjertets tanker og meninger. Det er udtryk, som viser, hvor dybt Guds ord trænger ind i menneskets indre. Der er ikke noget, der kan skjule sig for Guds ord og for Guds ånd. Og det, der gør, at Guds ord er levende, det er, at Helligånden virker i det. Samtidig siger de her ord også noget om den situation, Adam og Eva, om at dem, hele menneskeheden, kom til at leve i, efter at de havde handlet imod Guds befaling. Menneskeheden mistede den intuitive bevidsthed om Gud, mistede kendskabet til Gud, mistede kommunikationen med Gud, og dermed også mistede relationen med Gud. Og det betød så, at det var sjælen, der kom til at dominere det enkelte menneske, og dermed undertrykke dets ånd. Den ånd, hvis primære formål var og er relationen med Gud. Og hermed er det så også udtrykt, at ånden var fra skabelsen den mest fremtrædende del af mennesket. Da Adam og Eva gik i oprør mod Guds befaling, der åbnede de en dør ind i deres liv for Satan og hans magt. De gav, uden rigtig at være bevidst om det, så gav de herredømmet over jorden, som Gud havde givet dem, den overgav de til Satan. Syndens magt og ondskab kom derved ind i menneskeslægten, og dermed blev ånden underkuet i det menneske, der ikke havde relation med Gud. Det førte så til, at sjælen og legemet tog herredømmet i det enkelte menneske. Og dermed ender det ultimativt med død. Død for både ånd, sjæl og legeme. For syndens løn er død, står der jo i Romerbrevet kapitel 6, vers 23. Sådan bliver resultatet, når Gud ikke får lov til at gribe ind. Men nu står der jo så i Hebræerbrevet kapitel 4, vers 12, at Guds ord skiller sjæl fra ånd. Og det betyder blandt andet det fantastiske, at Guds ord er i stand til at løse og adskille ånden fra undertrykkelsen, det har været udsat for under sjælen. Og Guds ord er i stand til at genoprette ånden til dens oprindelige plads og funktion, nemlig at have relation med Gud og være den ledende del i mennesket. Alt dette kan ske, når Guds ord og Helligånden arbejder sammen. Og det er det, vi kalder den nye fødsel, som vi så på i video 1. Når den nye fødsel har fundet sted, så begynder Helligånden i din ånd at arbejde på at få sjælen mere og mere på linje med Jesus. Det er en proces, der foregår hele livet, så længe du lever. Og her er det igen vigtigt lige at minde om, at det er din ånd, der bliver født på ny, og ikke din sjæl. Enhver kristen kan, især hvis du er ny i troen, komme til at opleve, at gamle tankemønstre, følelser og behov og tilbøjeligheder stadig prøver at få kontrol over dit sind og dine handlinger. Og det kan føre til, at du måske endda kan komme i tvivl om din omvendelse, om ægteheden omkring det, at du er født på ny. For hvordan kan jeg have det sådan, når jeg er født på ny af Helligånden? Jamen sagen er den, at du er født på ny i din ånd. Der bor Helligånden med alt det Jesus er. Men din sjæl er ikke blevet født på ny. Så selvom Helligånden er i gang med at arbejde med din sjæl, så er der stadig meget i din sjæl, som er, som det var dengang før du blev født på ny. Det er i din ånd, du er blevet en ny skabning. Det er i din ånd, det gamle er forbi, og det er der, noget nyt er blevet til. Så den udfordring, du faktisk står overfor,
det er jo at finde ud af, hvem er du? Eller sagt med andre ord, hvad er din identitet? Gud har skabt dig i sit billede, og det betyder blandt andet, at i hans plan er du skabt til at have relation med ham i din ånd. Du er en ånd, der har en sjæl, som bor i et legeme. Men det her, det har synden forkludret. Men det er blandt andet det, som Helligånden så gerne vil genoprette i dit indre. Så Helligånden er i gang med at få dig til at forstå, få dig til at indse, at du har en identitet, som springer ud af, at du for det første er skabt i Guds billede med en ånd, der har som sit primære formål at have relation med Gud. Og for det andet, at du både er købt og renset med Jesu blod til at være en ny skabning, hvor alt det gamle er forbi. Og for det tredje, det nye, der er blevet til, det er blandt andet, at Helligånden lever sit liv i din ånd. Der er han med alt det, Jesus er. Og det vil sige, Jesu retfærdighed bor der i din ånd. Jesu hellighed bor i din ånd. Jesu sejr bor i din ånd. Jesu fred bor i din ånd. Og så videre. Men det er ikke sikkert, at du oplever helt det her. Men det ændrer ikke ved det faktum, at der, hvor Helligånden er, der er Jesus. Og Bibelen taler ingen sted om, at du får kun det halve af Jesus. Han er der. Hvis han får lov at være det, så er han med hele det, han er. Og det kan du læse mere om i Johannes Evangelie, kapitel 14, vers 18, og 2. Korintherbrev 3, vers 17-18. Så din identitet er, at du er i Jesus, og han er i dig. Men det her, det er ikke afhængigt af, om din sjæl endnu helt er på plads i forhold til at være en ny skabning. Og det skal vi se mere om i næste video. Vi ses.